Det, der fik mig til at tage uddannelsen, var først og fremmest et spørgsmål om at kigge indad, få nogle ledelsesmæssige værktøjer, blive bedre til at coache mine medarbejdere. Og det var egentlig udgangspunktet. Jeg fik så på et tidspunkt, hvor jeg gik faktisk på en messe ude i Kina, pludselig fik jeg sådan et eller andet til mig, som jeg mistede lidt mening med det hele. Jeg tænkte, hvad laver jeg her? Skal jeg gå her og finde en dåse maling for 8 kroner til hjem og sælge den for 12? Kan det virkelig være meningen med mit liv? Og så begyndte det faktisk at ske nogle ting, hvor jeg på et tidspunkt tog en beslutning, at jeg ville arbejde med mennesker. Det var det, der jeg synes, der gav mening for mig. At være med til at udvikle nogle mennesker, være med til at hjælpe nogle mennesker til at få det bedre. Altså, jeg fik jo nogle fantastiske oplevelser omkring mig selv, eller fantastiske oplevelser. Det var også nogle hårde oplevelser. Jeg fik noget selvindsigt, en hel masse selvindsigt omkring mig selv og min adfærd, og en masse refleksioner omkring min opvækst og sådan nogle ting, som var meget, meget givetige. Den coachingmæssige del, der havde jeg sådan som udgangspunkt en forventning om, at nu skulle jeg have nogle gode værktøjer, så jeg kunne coache andre. Så gik der lidt tid, så fandt jeg ud af, at værktøjet det var mig selv. Og så tog jeg den derfra. Jeg har en karrieremæssig baggrund, hvor med udgangspunkt i salg og marketing, og har selv været ude som aktiv sælger, har været salgschef, salgs- og markedschef, salgsdirektør, salgs- og markedsdirektør, og senest har jeg været administrerende direktør for en virksomhed i en årrække. Så jeg har egentlig en stor del ledererfaring og en stor del kommerciel erfaring med i bagagen. Altså i dag har jeg jo så skabt min egen lille virksomhed, Human Upgrade, hvor jeg kombinerer min ledelsesmæssige erfaring. Jeg har jo mere end 20 års ledelseserfaring, og har erfaring i at lede mennesker direkte, operationel ledelse, og så har jeg også erfaring med at lede ledere. Det kombinerer jeg så med min life coach uddannelse, hvor jeg kan gå et spadestik dybere. Det vil sige, det er ikke kun faglig ledelse, men det er også, jeg kan gå ind og gå dybt omkring personlighed og adfærd og den slags ting. Så jeg kombinerer de der ting, som kan man sige gør mig lidt unik i forhold til så mange andre coaches. Det er, at jeg kan både give business coaching, men jeg kan også give den dybe personlige coaching. Så folk kommer til og typisk ledere, som får noget selvindsigt og finder ud af nogle ting omkring sig selv, og ved at finde ud af nogle ting omkring sig selv, bliver de bedre ledere, fordi de så lige pludselig forstår andre mennesker bedre. Altså jeg har sådan en tese, jeg plejer at køre, hvor jeg siger, at for at forstå andre, er du nødt til at forstå dig selv. Så det er egentlig ud fra det, jeg arbejder. Forløb for sådan en travl businessman, jeg var jo vant til, at der skulle være fart på og fokus på mål og resultater og så videre. Så var det faktisk en stor udfordring at starte på uddannelsen, fordi til at starte med, der skulle jeg lige vende mig til, at der var tid til refleksion, og det her med, at der bare var ro. Det var faktisk en stor udfordring lige i starten. Men fantastisk skønt, at jeg først fik fundet ud af at være i det. Jeg arbejder meget med lederudvikling, og jeg arbejder primært med den menneskelige side, men selvfølgelig også med den faglige. Jeg har jo alle tingene med i bagage, men det er primært den menneskelige side. Jeg har en ny kunde, som starter i næste uge, som egentlig har haft en meget anerkendt business coach igennem længere tid, som har valgt mig som coach nu, fordi jeg kan nogle ting omkring det dybe. Han har simpelthen fundet ud af, at han skal ind og arbejde med sig selv. Han skal ind og finde ud af nogle sider af sig selv, som vil flytte noget for ham. Altså det kan være noget om at tage konflikterne, når de er der. Det kan være noget om at forstå, hvorfor der er medarbejdere, han har svært ved at rumme. Så der ligger nogle ting fra life coaching, som jeg kan bruge her, som jeg kan give ham. Fremtidens ledelse, det er jo spændende issue lige nu, fordi vi kan jo se den generation Y, der er på vej ud på arbejdsmarkedet, de agerer anderledes, end mange af vi andre gør, fordi de har haft en opvækst, hvor vi jo selv som forældre har lært dem, at vi skal stille spørgsmål til ved alle ting, vi skal ikke finde os i noget. Vi stiller også spørgsmål til autoriteterne, udfordrer autoriteterne. Og det betyder, at de mennesker, der kommer ud på arbejdsmarkedet nu, de har en anden tankegang, de har en anden tilgang, og de har også nogle andre værdier. Så vi skal til at vende os til, at de vil se helhed. De vil vide, hvorfor de skal gøre det, de gør. Ikke fordi de ikke vil gøre tingene, men fordi de har brug for at se helheden. Noget af det, jeg arbejder rigtig meget med, det er jo sådan set at klæde ledere på til at være bedre ledere, end de er. Og jeg var lidt ind på det tidligere omkring store lederuddannelser. Så vi unge mennesker i dag, der kommer ud som ledere, har jo en fantastisk uddannelse.
Det jeg kan tilføre dem, det er jo det, som jeg lærer på ID Akademiet som life coach. Det er jo det her med relationer, for eksempel skyggesider og evnen til at kommunikere, evnen til nærvær. Der kan jeg gå ind og tilføre noget. Jeg har sådan 3 ting, jeg fokuserer rigtig meget på. Nærvær er jo noget af det, som hvis man spørger medarbejdere, går ud og laver undersøgelser, som der jo er lavet en del af, og jeg også selv har lavet, så er nærvær noget af det, der efterlyses. En god kommunikator, en der forstår at kommunikere med mennesker, en der forstår psykologien og får det bedste frem i mennesker, er jo alt afgørende, og der kan jeg gå ind og støtte med en masse af alt det, jeg har lært som life coach.